sådan er der mange drengeværelser, der ser ud. Men her bor der en dreng, der hedder Christoffer. Ligesom mange andre små drenge, har Christoffer nogle legetøj. Alle lever sammen i deres egen dejlige eventyrverden. Christoffers bedste ven er en bjørn, der hedder Peter Plys. Alt venner kalder Plys. Og Peter Plys kom altid ud for de mærkeligste oplevelser, når han færdes i Trylleskoven. Tænke, tænke, tænke.